Det er John. Vi er simpelthen nede til pizzeria. Og vi sidder her i vinduesplads. Og jeg har lige bestilt min pizza. Og jeg ved ikke, om man kan filme noget her. Men jeg skal smage på den her. Spise en pizza her. Og vi sender live her for pizzaen.